Pickerup, velkommen til. Du er jo producer og instruktør på Søren Vems nye film, Spermanator versus Master Penis. Nu er det jo ikke den nyeste, den nyeste film. Nej. Jeg har jo ikke sagt, hvor den film vi havde før, ikke? Men jeg tænkte jo bare, at den film, vi lavede før, den var jo produceret af Søren. Sådan hjalp mig lidt med at spille den, ikke også? Nå. Men nu er vi jo gang med en ny film. Hvad er det for en film? Det kan du ikke spørge om, fordi jeg kender endnu ikke titlen på den. Nå. Men skriftet, det er ikke skrevet endnu. Du er sådan meget, du tager det lidt hen ad vejen. Ja, det gør jeg. Det kan du tro, jeg gør så. Okay. Okay. Hvordan er det at arbejde sammen med Søren? Nogle gange så er det op og ned. Altså det må jeg sige. Altså Søren engang er en rigtig god mand, og det mener dybt. Men altså, ja, vi har for at være helt ærlig, ja. så har han altså rigtig tæt på at blive fyret, og det siger jeg. Okay. Altså, det siger jeg. Okay. Og det mener jeg. Han for dengang vi optog Spømmen et år ved Master Penis. Der gjorde mig dybt berørt, for han ved, at geder, det er noget af det, som jeg overhovedet kan modstå. Og det tog han så med på arbejde den dag. Ja. Og jeg ved jo ikke, hvorfor han skulle have den med, men han tog den simpelthen bare med. Og så det er en voldsom skænderi mellem Søren og mig. Og jeg, det kom simpelthen i tankerne om, at jeg vil fyre den mand, eller om jeg ikke vil fyre den mand. Det er typisk ham. Ja, altså han er... Han siger så mange gode ting, ja. Altså, og selvfølgelig om mig, ikke? Ja, altså, det kan være lidt tårligt. Jeg får ingen kritik, det kan godt. Hvis jeg får, så er det ikke kritik. Altså, at han siger, at jeg kræver at være for meget nøgen. Det er mere noget internt, vi har sammen. Men useriøs skuespiller, hvad er en kommentar til det? Useriøs skuespiller. Thomas, det er helt rigtigt, at der har floreret rigtig, rigtig mange rygter omkring mig, og om at jeg skulle være kriminel. Mm. Og det er sandt, ja. Nu kommer kortene på bordet. Så det er sandt? Det er sandt. Jeg har bare begået kriminalitet. Du har, okay. Så sent som i tirsdags. Mm. Jeg har stjålet en kano. Har du stjålet en kano? Jeg har stjålet en kano. Nå? Jeg har selv gjort det, og det tager jeg kun ansvar for. Nå. Det skal guderne simpelthen vide, at det tager jeg kun ansvar for. Ja. Søren, hvad gik der galt med den kano?
Jeg skal nok gå. Ja. Jeg kommer ned til Gudlund. Kommer ned til Gudlund. Der er nogen, der er på kanotur. Ja. Og de sejler i kanoer. Og når jeg ser kanoer, så ser jeg rødt. Hvorfor ser du rødt, når du ser en kano? Jeg havde engang en oplevelse med en kano. Ja. Og en pædagog medhjælper. Ja. Og en pagaj. Ja. Jeg var nøgen. Det var så hårdt! Jeg skal nok, det er særligt, skal nok. Jeg var 9 år gammel! Hvad skete der, da du var nøgen med en kano? Hvad så? Jeg tror, at lige vi vender tilbage efter en lille mand reklame. Men det så tror vi lige på, at vi kan snakke med Søren.